Ja, velkommen til Hjortø Bryghus. Og i dag der har vi brygmester Steffen Lund på besøg, og vi skal have lavet en hjortøl. En hjortøl. Ja. Hvordan gør vi det? Prøv at lugte. Kom her. Prøv at dufte. Det der, det er malt. Det er pilsnermalt. Dufter af græs og korn og... Det ligner sådan noget korn. Ja. Fantastisk. Ja. Og vi har... Og så rører vi lidt rundt i det, eller hvad? Ja, stort set. Vi skal lige have vejet af. Vi skal have 6.600 gram af den her. Okay. Op i den der. Og det kan ikke være, der er ingen omgang, så vi skal have en skruemaskine på, så vi kan kværne det. Okay. Og så skal vi have det i den spand der. Så vi tager 2 kilo ad gangen eller sådan noget, og så kværner vi det. Okay. Det er første skridt. Det går vi i gang med. Shit. Ja. Hvad så det der? Det her, det er Cara Amber. Det er en gul malt. Det giver lidt. Men det er stadigvæk malt, så... Det er stadigvæk malt. Alt det der, det ligner korn, det er malt. Ja, men hvorfor er der forskellige slags? Det er simpelthen for at få den farve og den konsistens og den smag, vi gerne vil have i øllet. Så bruger man forskellige malt, lidt ligesom når man blander vin. Altså et bestemt vin. Ja, okay. Det er druerne. Det er druerne, ja. Ja, altid. Yes. Jamen, så kører vi videre. Vi kører den, hvis jeg kan få hul på posen. Ja, og den sidste her, det er så havre. Havre? Havre, ligesom i havregryn. Og Hvorfor? Ja. Hvad gør den så? Jamen altså, den giver noget fylde i skummet, og den giver noget blødhed i øllet, så den bliver lidt mere sådan hård. Ikke så skarp. Ja, okay. Ja, så det er havre. 350 gram. Yes. Og det er opskriften. Det er opskriften, ja. Hvordan blev det ind til? Altså, det er jo lidt ligesom at bage. Når man skal lave et franskbrød, så får man i en kogebog eller et eller andet sted hen med nogen, der har fundet en god opskrift på franskbrød. Og så kopierer man den, eller også så laver man noget, der ligner. Okay. Og jeg lavede noget, der lignede en, som findes derude. Ja. Så. Hvorfor lige den her? Jamen, vi snakkede jo om, at hvad hjortøl skulle være for noget, og der var sådan lidt, skulle det være en IPA, skulle det være en ale, skulle det være en pilsner, skulle det være en eller andet. Det tredje år stemningen var på pilsen, vi lavede en lille afstemning. Og så var stemningen jo, at det skulle være en pilsner, det skulle være mørk. Ja. Og så for ikke at gøre det for svært, så lavede vi ikke en rigtig pilsner, men vi laver en ale med masser af pilsner malt i. Som også bliver mørk, og så er den nemmere at arbejde med, når det skal gære og sådan noget. Fordi hvis man laver en pilsner, så skal den gære ved en ganske bestemt temperatur, og det er svært. Især hvis ikke man har udstyret til det, det har vi ikke. Nej. Så, jamen altså, du har jo gjort det første, det bliver garanteret godt. Ja, det tror jeg også. Og 5,4% det er det eneste, over det her. Ja. Det bliver godt. Når jeg kværner ned i malten, så er meningen, at kornene skal være knækket, men ikke melet. Så det vil sige, hvis man sådan stikker hånden i og tager den op her, så kan man se, at der sidder lidt mel. Og jo mere der er det, jo finere er det blevet malet. Og det prøver man at undgå, fordi melet det stopper urten eller malten, når vi begynder at malte. Så det skal sådan set bare være knækket korn. Der skal helst ikke være nogen, der er hele. Så når vi sådan kigger på dem, så kan man se, at de alle sammen lige knækker midt over. Og det er det, der er pointen i første omgang. Så. Ja. Hvad siger du nu? Jamen, nu er vi jo så i gang med at hælde lidt vand op i vandgryden. Og mens vi gør det, så kan jeg samle vandsiden. Så det er alt det træ, jeg har her. Hvad skal du ske i den der samtale? Ja, det er jo her, vi laver øllet, jo. Ja. Og vi fylder vand i første omgang, og så får vi det varmet op til, du kan lige se opskriften, til 48 grader i første omgang. Okay. Og så skal det varmes op efterhånden sådan i trin, og til sidst ender vi med at koge i en time tid.
Så det er det, vi er i gang med at forberede. Jeg skal lige måle af, så vi får 30 liter i beholderen i første omgang. Hvad sker der nu? Jamen nu er vi jo så langt, at vi er ved at ramme vand op til, at vi skal mæske. Og mæske, det gør vi for at lave malten om til urt. Og urt, det er sukkervand. Det er det sukker, vi trækker ud af kornet, som gæren bruger til at lave øl med. Så der bliver mæsk, urt og øl i den rækkefølge. Og det vi gør, det er, at vi har varmet 30 liter vand op, eller vi er i gang med at varme 30 liter vand op i første omgang til 48 grader. Så kommer vi malten i. Og så står den i 30 minutter, og så varmer vi op til 63, til 70 og til 76. Og efter det, så varmer vi op til 100 grader kort i en time. Så er vi færdige. Altså, hvor ser du flere forskellige temperaturer? Ja, de skal så, der trækker vi forskellige sukkerarter ud af malten. Så det skal have en bestemt temperatur i et bestemt stykke tid? Præcis. Den skal have 48 grader i 30 minutter, 63 grader i 40 minutter, 70 grader i 20 minutter og 76 grader i 8 minutter i den her opskrift. Ja. Og det er forskellige fra opskrift til opskrift, men i den her, der er det sådan. Ja, hvad hvis man ændrer på temperaturen? Hvad sker der så med øl? Ja, det er et godt spørgsmål. Det kan man eksperimentere sig frem til. Okay. Altså, man kan både... Men det er så den her opskrift for at få den smag. Ja. Der har det noget at gøre med, hvordan den der temperaturtrap, den er. Ja, præcis. Måske ikke. Ja. Så sådan er det. Ja. Og hvad er det, du sagde? Ja, nu kunne du godt drikke en øl. Ja, nu kunne vi godt drikke en øl. Ja. Det gør vi så. Og tilbage igen, jo. Nej, det er ikke. Ja. Ja. Jamen så, hvad er det der for noget? Jamen, jeg har lige lavet en prøve af mange ting. Ja, jeg har lige lavet en vandprøve, og det er nemlig sådan, at øllet har det bedst under pH 7. Okay. Så jeg har lige lavet en prøve af vandet her, og det viser faktisk, at pH på dit vand herovre i Hjortø ligger tættere på 8. Så det skal vi lige justere. Ja, og så har jeg taget... Det betyder, at kalk? Ja, kalk, det giver basisk vand. Ja. Så derfor så har jeg taget lidt ascorbinsyre med. Ja. Og det bruger vi så lige til at justere pH'en ned, så den kommer ned under 7. Okay. Så det er en lille kemiker, der skal også i gang. Ja. Yes. Ja, nu er jeg jo så hældt malten i vandet. Nu er vi tæt på at nå det første temperaturtræk, så nu skal vi lige... Nu piper den, så er vi nået op på 48. Okay. Så det ligner det havregrød, vi er ved at lave. Det er også mest af alt havregrød lige i øjeblikket. Ja, hvad sker der? Hvor langt er det henne? Vi er det har kørt en halv time. Ja, vi mangler en halv time cirka. Ja. Så skal vi have løftet urten op, eller vandet op, og så skal vi have den skyllet. Ja. Så, men nu har den jo fået en flot farve. Prøv at komme og se. Ja. Nu er den blevet sådan helt ravrød. Mm. Så det er super fint. Ja, så der er lidt avner, der flyder rundt i vandet. Ja, det er skaller og avner, som der flyder rundt ovenpå. Så det er helt fint. Det er som det skal være. Vi koger korn, havregrød. Vi koger havregrød, ja. Nej, det er spændende. Og nu er den jo blevet helt klar. Ja, det er alt melet er nu fanget i selve mæsken, fordi det løber jo igennem hele tiden og bliver pumpet rundt. Ja. Så alt melet sidder nu fast i mæsken, så derfor bliver øllet helt klart nu. Eller urten bliver helt Men det er væsken, at vi laver til øl? Ja. Og der er sukker i? Det der, det er rent sukkervand nu. Hvis du tager det op og smager på det, så er det fuldstændig sødt. Ja. Men det gør vi jo, når vi nu får den kølet af, så skal vi smage på den, for at se, om vi kan lide den. Nå. Ja. Så smager det ligesom ribena-saftevand. Spændende. Ja, vi kører videre. Det gør vi. Så nu kan jeg ikke øje med i det. Okay. Jeg har sat sin hernede oveni. Okay, ja. Så nu står den så og pumper malten ud fra bunden, og så pumper den op i toppen, så det vil sige, at det løber ned igennem sil og hele maltpipen. Ja, så bliver det klarere og klarere. Ja. Så hvis man holder øje med pindene der, så kan man se, hvor høj vandstanden er. Ja. Skal vi lige kunne se målerøret? Så kommer herover, så kan du se, at vi har noget, der ligner 22 liter urt i
spanden i øjeblikket. Så det skulle gerne være, vi skal op og have lige under 35, når vi er i gang med at koge. Så derfor så hælder vi rent vand på, som er 80 grader varmt. Det er sådan noget, man brænder fingrene på her. Ja, så har vi lavet urt, og den skal du koge en time. Så skal vi have vejet, når den kommer op i koge, så skal vi have sat humle i. Det er så det næste, vi skal have vejet humlen af. Det første humle, der skal. Og når det nu begynder at koge, så kan man se, at der kommer sådan en skumhat på, og den skal røres ned i, så det ikke koger over. Det er også en ting, der skal gøre sådan. Ja. Så vi kan gå ind og tage en middagssøvn. Nej, lige nu skal det lige være over den. Okay. Ellers så koger det over. Så. Så lige kaffen på. Super. Hvis du vil røre skummet ned i, så det ikke sætter sig lidt på toppen, så finder jeg det lige. Vi skal have kaskade, 10 gram kaskade. Jeg skal lige kom forbi. Det var i top. Ja. Sådan. Hvad er det? Ja, det er en øl. Der er smash på. Ja. Nå, kan det drikkes? Skål. Ja, skål. Ja, det er sødt. Nisøl. Ja. Hvor er risengrøn?